Jeg har lavet mange kransekager gennem tiden. Den kan vist ikke blive 26 cm lang. Nej, det går ikke. Så kører vi den med i næste omgang. Ja. Det skal nok blive godt her. Så nogenlunde har jeg tænkt mig. Og så kan vi også tage en her, der går ned. Sådan her, ja. Nogenlunde der, ja. Og så skal vi have en mindre. Ja, der er sgu snavs i. Ja, det er nok mellem det, der har været smeltet før. Jeg tror, det har været tæt på posen med kammerjunker. Jeg synes, jeg kan smage kammerjunker. Ja, det går an. Jeg vil godt have haft den endnu tyndere, end det er. Nej. Det er jo ikke bollebageri, vi driver her. Jeg tror, det er rigtigt nu. Der er harmoni. Harmoni. Nå ja, det var lige det stykke, jeg glemte her. Super. Super duper dengang. Så kører vi videre. Ah. Det er kvikt. Du må endelig spise. Så er det frokostpause.